God hjertelig morgen, middag eller aften, angående hvornår du ser den her video. Den her video, det er house tour, og det er fordi, at jeg renoverede huset for små 2 år siden, og jeg vidste aldrig, hvordan huset egentlig var blevet. Og til mit åbent hus var der rigtig mange mennesker, der spurgte, hey, altså må vi se det indenfor? Og så sagde jeg, nej, for det er privat. I er velkommen til at komme ud og se dyrene og alt det der, men indenfor, nej. Og det er der en mulighed for, at I kan nu, fordi I kan se den her video, hvor jeg giver jer en house tour af hele mit hjem. Så nu nok om det. Lad os komme ind og se, hvad der er. Når man går ind ad hoveddøren, så er det første, man ser, det er et kæmpestort Odense Zoo Museum. Der er nogle af de gamle skilte, der hang i Odense Zoo. De er rimelig fascinerende. Billetpriserne 2 kroner for voksne, 50 øre for børn. Ja, det var jo nok det samme som i dag. Man rykker bare kommet af nogle felter, ikke? Bjørne. Og så et billede af Bobby fra Odense Zoo, jo. Se selv, Bobby Odense Zoo. Han malte den der, det er jo kraftigt med et flot stykke kunstværk. Det var så flot, at det røg på en rødvin. Altså, den der briket der på en rødvin, det er så flot var den. Det var så flot. Så flot, din lille fynboab. Hvor fanden snakker jeg så fynsk? Men lad os præsentere hr. Jensen, stifteren og ejeren af Odense Zoo, dengang han var i liv. Ja, han er jo selvfølgelig død nu, ikke? Men stadigvæk. Denne mand, stifteren af Odense Zoo, han gravede det første spadestik. Du kan se silhuetten af giraffen i baggrunden. Lidt hegn. Flot herre. Ja. Jeg har også hans direktørstol. Rigtig fin stol. Og oven i det, så har vi en skrivemaskine og en gammel kuffert. Den her kuffert, den ser lidt sjov ud. For dengang man rejste, så var det med hestevogn. Så den der, den blev påspændt bag en hestevogns ting. Og så var det jo bare kufferter. De var jernlød tunge i forhold til dem, vi har i dag. Og det er Birte Jensen med en løve. Ja. Birte, hun var simpelthen en så rar dame, kvinde. Så rart et menneske, og det er faktisk også hende, jeg har ejet alle tingene fra, fordi hun var ligesom et familiemedlem. Min far arbejdede i Odense Zoo, for han var helt lille derfor. Og sådan der så indgangen ud ved Odense Zoo i 1983. Det var lidt noget andet, var. Men prøv lige at se der. Det er en Vespa Chow. Det er faktisk ret sejt. Og grunden til, at jeg synes, det er ret sejt, det er faktisk, fordi jeg selv har en Vespa Chow. Det er vi kan snakke om. Så er vi flodhestene, og at min mor, hun er rigtig god til at male på sten, så hun har malet Johan og Ludvig. Den her dør, den er der nok mange af jer, der genkender på grund af det her grimme håndtag. Fordi jeg har sittet fast lige der. Der har min røv været limet fast, mens jeg kiggede på Alexander, der stod lige der og filmede mig lige i ansigtet. Men i hvert fald, det er et badeværelse, og ja, spejlet virker. Det er perfekt. Vi kan så gå hen til det næste. Tænder noget lys her. Og så er der også et lokum. Jeg ved godt, der er et toilet og et tv lige ved siden af hinanden, men det er der en årsag til, fordi nogle gange så er der noget, der er så spændende i tv, man bliver nødt til at se det her ude på lokum. Så har vi en næsehorns rumpe. Vi har nogle planter. Sådan lidt hist og pist. Ja, spejlet det virker også. Og så har vi sådan en pyntegenstande her, fordi det passede til sæben. Det var den eneste grund til, at jeg købte det. Fordi det passede til sæben, det spændte sådan. Men i hvert fald, det var toilet nummer 2. Og for toilet nummer 2 går vi direkte ud i køkkenet. I hvert fald køkkenet, det er her, jeg er allermindst, fordi jeg kan ikke finde ud af at lave mad. Det er også derfor, at bordpladen den står bare rigtig pænt. Der bliver ikke lavet en skid. Mikroovnen derefter. Den bliver brugt. Den er så ikke så klar. Det tror jeg faktisk, den må det være. Køkkenskabet. Ja, det er meget fint. Der er også et tv, fordi at, hvis der er noget vigtigt i tv'et, så skal jeg se det. Der er i hvert fald tv i mit køkken. Der er køkkenting. Jeg aner ikke, hvad man skal bruge det til. Jeg har i teorien, der skulle jeg bare bruge en panini-grill og en mikroovn. Det er det, jeg bruger mit køkken til. Resten. Det er så ligegyldigt. Jeg kan ikke finde noget at bruge det alligevel. Fuck det. Det er lige meget. Og fra køkkenet går vi ud i bryggerset, hvor vi har vores jakker hængende, styrthjelm til motorcykel, et skateboard, nogle skærme, jeg ikke bruger mere,
Min sko. Ja. Tørretumler. Vaskemaskine. Vaskemaskine. Og ekstra opvaskemaskine. Og masser af lort. Barndommens skade. Som slet ikke giver mening mere. Det er simpelthen herinde, jeg sidder og redigerer alle mine videoer til jer derude, som for eksempel ser den nu her. Den sidder jeg herinde og redigerer. Det her, det er mit kontor. Hvor er det dejligt afslappende at være. Der er sådan lidt hyggebelysning og stadigvæk lidt nogle skærme, der er kørende, ikke også? Det fungerer jo. Og nogle store klistermærker på gulvet. Nogle forskellige ting, hist og pist. Og alle mine malerier, det er fordi, jeg har en interesse for at male. Ja. Der har vi uniformen fra dengang, vi kørte 100 gange i en drive-in. Og herover har vi fra dengang, vi købte Burger King i 24 timer og gav alt maden væk. Så det hed Pro-King! Yeah! Det er også sjovt. Altså det minder, det er gode minder. Og når jeg ser på det, når jeg sidder og redigerer og kigger det op og tænker, hold kæft mand, jeg har så gode kammerater. Og hernede, der har jeg nogle forskellige billeder fra Lars Thiesgaard. Jeg var engang på turné sammen med ham, og vi lavede faktisk også en video, hvor jeg var inde og se Lars Thiesgaard sammen med Alexander Husum. Og det var mega fedt, og ja, han er et kæmpe dejligt menneske. Der er, han har også sin egen YouTube-kanal, og det er simpelthen, han er bare så rart et menneske. Virkelig, helt ned på jorden, jeg kan skide godt lide Lars. Og når man går ud af gamerværelset og går ind på det næste værelse, så har vi virkelig et gamerværelse. Prøv, det skriger bare nørd, ikke? Både alle mulige gamle, altså PlayStation 1, 2, 3, 4, Xbox, Xbox 360. Altså, jeg har jo PlayStation 1, 2, 3, 4, Xbox One, Nintendo NES, Nintendo Wii, Xbox 63, Xbox 63, Modern Warfare. Ja, version, ikke? Og så har vi lige en PlayStation der og en der. Og en VHS-maskine. Og hvorfor har jeg en VHS-maskine? Det er fordi, jeg stadigvæk ser Harry Potter og alle Disney-filme på VHS. Det er fordi, at ikke for at sige noget eller sladre, men de klipper nogle gange tingene ud af filmene, fordi at de skal være så forsigtige med jer. Og det gider jeg bare ikke at se på. Det er Axelotten, Alexander, han gav mig en video. Det var også meget sjovt. Jeg har lidt Toy Story. Jeg har fra min DEFCON 1-tur. Det er sådan en skraldepose. Det var mærkeligt, at hænge den der. Guitar Hero Guitar. Nogle forskellige ting fra min barndom. Pokémon på VHS. Ej, det er altså også fantastisk at sidde og se. Virkelig. Spider-Man med Prodigy sættet på for vores fodbold-event 2023. Og jeg har Pokémon-kort. Altså prøv at se, de er så fede, de gamle kort, ikke? Der er bare et eller andet over dem. Og så de nye Full Art, de er jo også rigtig pæne, men det her, det er charme. Og nogle First Edition Holocots, som bare får lov til at ligge og blive gamle og stige her meget i værdi, så jeg har en pensionsopsparing, der siger, hell yeah, motherfucker, det kan betale sig at være nørd. Yeah! Og hernede, der har I jo været. Det var min kilder. Hvis I ikke kan huske den, så er der et lille klip her. Med sin kamera er han klar. Han filmer sin dag. Ja, lige præcis. Det er perfekt. Så skal vi ind mod stuen. Så er vi inde i stuen. Og inde i stuen, der har vi nogle terrarier med nogle forskellige dyr i. Skorpionerne fra sidste video. Mit spisebord. Og jeg har også fået nogle nye ting fra Treasure Hunt, da jeg snart skal ud og prøve, nu når de vender jorden ved marken. Det er nemlig metaldetektorer. Det bliver også rigtig sjovt at prøve. Aldrig prøvet at arbejde med en metaldetektor før, men det skal nok blive nice. Og en motorcykel, der holder med det inde i stuen, fordi den skal jeg renovere. Det er bare roligt. Der kommer en video med, hvordan at renoveringen på den her den bliver. Det tager bare rigtig lang tid at lave den. Så har vi sofaområdet.
hvor jeg sidder altid der, fordi jeg er blevet morfaragtig. Og gæsterne sidder her. Tulle, det er hendes stol, og Nulle, det er hendes kur. Og hvis I undrer jer over, hvor er de henne, jamen, så er de udenfor, for ellers så ville de larme og gå efter mig konstant, fordi jeg filmer. Og det kan de ikke abstrahere, det kan de ikke finde ud af. Men det vil være. Så har vi nogle planter, og vi har tv, og en stor kronhjort, der holder min hatte og min armbånd og min halskæde. Det er også meget pænt. Eller ret stor. En kronhjort der. Den var rådyr. Okay. Og herude i mellemgangen, der har vi et billede, jeg ejede fra min bedstemor af. Der er et billede af Jesusbarnet og Maria. Og et andet billede fra min bedstemor af. Der har vi noget vin i en kæde og en lille fin måtte. Og vores Prodigy halskæde, vores lille hundetegn der. Det er meget nice. Og så er det derude, kænguruerne er. Konrad og Valdemar. Så kan vi gå herind. Vores lille hjemmebiograf. Det vil sige, der er tv der, og der er rigtig, rigtig flotte, fine stole lige der. Her, der har vi så pokalerne for vores fodboldevent. Vi har nogle forskellige pokaler, og også nogle Funko Pops-figurer. En bowlingpokal for eksempel, og flere figurer. Og se, hvad jeg har scoret mig. En Alexander Husum Ghost Peeps-figur. Jeg har også Prodigy. Men hold da op, jeg fik den i Ghost. Det var ret fedt. Det fik jeg til Simba-prisen, så det var meget heldigt. Så nogle forskellige pokaler og nogle forskellige figurer, actionfigurer og sådan ting. Større pokaler, fodboldtøjet på vores kære fodboldevent. Og et sæt til første år, andet år. Harley Quinn, Deadpool og noget Marvel for Ant-Man. Meget fed film. Så har vi noget Harry Potter, nogle skateboards rundt om. Nogle flere skateboards. Så er det de der fucking lækre fede stole, altså. Nogle flere skateboards. Og så går vi herind. For herinde, der har du mit klædeskab. Ja, jeg har et stort skab, og ja, jeg ved det godt. Jeg har meget tøj. Så vi har mine t-shirts, de hænger der. Så går vi over i trøjer. Hernede, det er bukser. Det her, det er pæne bukser. Skjorter. Blazer. Shorts. Og så har vi hoodies. Ja, jeg ved godt, jeg har rigtig meget tøj. Men det sjove er, at hver eneste gang, jeg så optager, så plejer jeg at tage det samme tøj på. Altså, i dag har jeg ikke lige haft den her på en anden video. Men stadigvæk, det er sjovt. Jeg plejer altid at tage næsten det samme tøj på de her videoer, vi har. Og det er mærkeligt, og jeg gør det ikke bevidst, men altså, jeg har jo meget, som I kan se. Så er der et værelse tilbage, og det ene værelse, det er soveværelset, og der plejer man at sige, hey, der går vi ikke ind, det er et privat område, vi går ikke der. Men, værsgo, mit soveværelse. I mit soveværelse har jeg selvfølgelig et langt større tv, end hvad jeg har i stuen. Det er næsten lige så stort som sengen, det er ret stort. Charmander. Og så er det bare Sweet Dreams, fordi man skal sove rigtig godt her, jo. Og så herover der har jeg mit lille tattoo-studio. Brixen. Og sådan gamle fede billeder af folk, der tatoveret i gamle dage. Og min iPad. Og flere billeder af folk, der blev tatoveret. Det var meget fede tider. Og så min Brix med alle mine ting. Men nu skal I lige huske på én ting. Bare fordi, at jeg synes, at tatoveringer er pisse fedt, og jeg rigtig gerne vil formidle om tatoveringer, fordi der er så meget angående tatoveringer, som man måske har behov for at vide, så vil jeg bare lige sige én ting. Jeg synes ikke, at du skal have en tatovering. Jeg henviser slet ikke til, at du skal få en tatovering. Jeg kan lide dem. Man skal kun få dem, hvis det er fordi, man selv vil have dem. Man skal ikke få dem, hvis det er det. Åh, det kunne godt være sejt. Fordi så fortryder du det. Du fortryder det, hvis du bare får det af en årsag. Ah, det kunne være sejt. Det skal du få det, hvis det er, at det er fordi, det er det, du inderligt gerne vil. Så kan jeg forstå det. Alt andet, jeg siger det, lad være, for satan, dårlig idé. Det her, det var jo så mit hjem. Og som sagt, det er meget stille og roligt video, det her. Der er forskellige ting. Nogle ting, man ikke lige behøver for mig. Sorry, hvis fik det med. Sådan er det. Jeg kan ikke finde ud af bløde ting ud. Så god YouTube er jeg ikke. Men i hvert fald, nu har jeg vist jer hele mit hjem. Og så er det faktisk bare på tide, at vi siger farvel. Og tusind tak. Tusind tak for, at du har set med så langt. Så vi ses. Kom godt hjem.